Hvad der sidder lige der? Det er min barn! Den sidder bare der! Blender din lort af og putter det i alligevel. Åh, så ved jeg det før. God mandag, rigtig hjertelig dejlig morgen. Det der... Nej, det er ikke som vi plejer at starte ud. det er bare fordi det er morgen, så det er noget af det første jeg gerne vil sige til det. Godmorgen. Det skal man bare. Det skal man. Klokken er 5 om morgenen. Det er det første man skal sige til hvem end man møder. Godmorgen, eller hej på jer, eller goddag, eller sådan et eller andet mærke. Altså, I kan se, det ikke er det samme, jeg bruger. Synes jeg, det er en god idé. 100%. Ja, endelig langt længe. Det er vi aldrig det nu. Det er, og så er der sket et eller andet over på min... Hej hej, mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse, min kanal. Velkommen til. Hvorfor laver du så... Hvorfor for helvede, så kisser pige? Jeg er jo bare din far, altså. Sådan en, der er mega dum og dusk og træls og irriterende og... Jeg har lige fingeren begravet næsen, eller hvad sker der? Nej, jeg kan ikke høre. Nå, okay. Hvis du har stærkt buffelig som ham naboen over. Ej, det bliver nok aldrig lige så stort. Det er... 35. Kirsten bliver sat på. I dag sker det. Endelig langt og længe. Den der uge, den skal gøres rent. For prøv lige at se. Det kan vi ikke bruge til noget der, men vi går lige her om den. Det hjælper heller ikke noget, vi drejer lige lidt her. Det hjælper heller ikke noget, vi drejer lige lidt mere. En portion ris a la mande af min faders. Det var det, jeg sagde i... Var det vlog 8, eller? I får lille lys. Nå, jeg har fundet ud af, at der var jordbær til salg. First man on the moon. Der er længe, længe til. Yeah! Dagen over alle dage. Så står hun der, og det er det der, hun gerne vil, og det får hun ikke lov til nu. Nu kan du kraftedeme lade din lille lort ud fra. Vi snart kører herfra, og når vi kører herfra, så er det på vej ned til færgen, og så færgen over. Og så er vi på vej hjem. Serious! Ja, det ved jeg da godt nok heller ikke, da. Fordi man har vundet i lotto. Så der. Det var så skægt, det gør sådan. Nej, det var ikke. Okay, godt. Sorry. Og jeg har lige mistet vejgreb. Hvis jeg havde fortsat opad... Nej, fyrt! Det er sådan, at jeg er nok skal i værst. Jeg er udgørende, og det er sådan.
smadre lortebarnet. Cool. Du ved ikke, hvad du sagde ja til. Eller, hej hej, goddag, goddag, goddag. Klokken er, ja, jeg kan lige så godt være ærlig omkring det, ikke også? Nej, det gjorde du ikke. Ikke i dag, ikke i dag. Det var ikke en blinker. Åh, nederen. Fuldstændig stræk. Forhold til kørselsreglerne, så fortsætter dit fortov. Fuck, hvor er jeg tæt over hende, man. Hvor er det så lortebarn, bare lyst til at køre ned, hva? Hvor kører hende ind i lorten i? Hvad er det derfor, jeg skal have børn? Jeg skal ikke have flere børn, man bliver helt. Are you afraid of me, Marietta? Don't you know I'm loco? Man, vi hammer eller hvad? Jeg er for lækker! Oh yeah! Helt for science fiction og familien og venner og veninder, når det galt. Damn, damn, damn. Bye bye. Flot er bare så er det for det måtte flot bye. Føj mig. Føj mig. Det er sådan en dims der, okay. Jeg skulle gerne optage. Nu er jeg lidt i tvivl. Motion pictures. Børnene af. Nej. Her er jeg. Til vlog 99. 99. Hvad er det jo 99? 99. 99. 99. 99. 99. 99. 99. Det var så sandelig ikke sådan, at jeg håbede på at ende min fredag. Det må jeg da ærligt tilstå. Men nu holder jeg vejkanten. Fuck op for i dag. Yeah. Fedt, man. Ej, det var det faktisk ikke. Indtil vi ses igen. Og det gør vi lige om split sekund, at de tænker for jer. Men for mig, der går der lige. Ja, det var den i hvert fald ikke på, da jeg startede. Lad være med at lægge proppen på jorden. Du vil ende med at sparke den væk. Jeg kan selvfølgelig også bare skrive, klokken er ikke 12 endnu. Brian er bare dumt, så. På grund af aircraft in the area. Hvor? Jeg vil ikke engang få lavet intro endnu. Ah, shit, lort. Den er altså godmorgen der, man. Jeg kom lidt sent ud der. Det er en pølse. Bare de grimme svin. Åh, du skal dø, man. Kan du komme med, så du dø der? Der er der stunk med det. Dig over, at du er en falmende skønhed. En falmende skønhed, men ikke for mig.
and reggae. Good vibes, get a lot stronger. Gud ja, det er lille mig her og bamse mig det. Jeg gider kraft, det vil ikke være en fucking bamse, mand. Godt være, jeg går og kramme, men jeg gider... Mugger du dunhammer, det er ikke det samme? Nej, nej, det er godt nok ikke. Det er godt nok begge to hammer. Ask de smalle, der er ikke plads til små, tykke danskere på. Jeg skal lige lade mig trykke på alt muligt. Og så skal den gerne... Det gjorde du ikke! Taxa gu! Yeah, så er det lovligt. Så er det lovligt. Fordi jeg er taxa. Hvorfor er du... Barn på en cykel. Hvad ved den cykelbarn? Hvad ved den cykel? Åh. Oh. Skal vi lige høre et fedt nummer? Det tror jeg nok, vi skal. Det tror jeg nok, vi skal. Nej, det er ikke en Porsche, det der, Brian. Det er bare en Tesla. Det er bare en lille Tesla. Det er bare... If it's all that you got me. Du ser, der er ingen sky på himlen. Der er ikke en sky på himlen. Der er helt, blot. Og så tænker jeg på tirsdag, hvis jeg har en god weekend, så prøver jeg lige at lave noget bier. Du er sponsoreret i samarbejde med afbrænding af mælkebøtflug. Men det er jo nærmest blevet til en kærlighedshistorie mellem ham og, jeg. På den huigende. Vi ses senere. Til de selvmedicinerer. Jeg vil hellere bede om at finde en doktor, og så få ham til at hjælpe jer med det. Hans booty, come on, come on. Nej. Nå. Kører de i 5 år til at glemme alt om, hvordan man kører i sådan noget. Så kommer man over i sådan en her. Åh, ja. Jeg skulle da vist i gang med at optage, ikke? Hul midt i vejen, kære kommune, der er hul midt i vejen. I bliver over på din egen halvdel af vognbanen, din nar! Fuck! Kan du gå i seng? Nå, jeg kommer træt kørelærer. Som jeg faktisk var lidt i tvivl om, han vil erkende eller synes om. I at redigere bare en halv time, eller noget i den stil. Godmorgen, morgen sol, som skinner ned på Bellis og Viol. Lin. Yberfyrsten ved det ikke nu. NT ved det ikke nu. Og Brian laver lort ind. For... Wow, stenkast. Hvad fanden er det for noget? Er vi gået i krig, eller hvad fuck skal jeg f***? Jeg skal forstå, at tiden for andre... Jeg har ikke lyst til tiden. Og alligevel, så samtidig så sidder der hjemme, og så tænker jeg, og så får jeg idéerne, og så glemmer jeg at skrive dem ned og sådan noget. Så han var åbenbart en blokvogn. Jeg smager med min fede mave lige i øjet. Afdedme. Jeg forsøger faktisk at lave en video her, din nar. Det har du sgu da skrevet, mand. Jeg bliver sgu lidt irriteret, og lidt gal, og lidt irriteret gal, og gal irriteret. Men nu... In the bakeria diarrhea. The bakeria gives you diarrhea. Enden vi gør det her TikTok-pis her. Vi skal ikke TikTok. Nå, nej. Fløj hjem med min drone der. Nej, det gjorde jeg ikke. Kommer Yberfyrsten. Må lige se, hvor sur han er. Og se, hvor sur han er, den lille øbeholdt der kugleuret i helt vildt lang tid. Det er jo lige godt sagtens da. Du kan overhovedet ikke se mig blinke, eller hvad? Som I overhovedet... Med? Det er pissehyggeligt. Og der vil jeg gerne have lov til at sige tusind tak for den besked. Og det... Pisse nu i maden, man. Jeg giver da ikke at flue herinde i virksomheden, der. Ende var der. Fedt nok, mand. Det er faktisk... Du tror, det er løgn, men en ualmindelig afslappet måde. Elgoland også, mand. Hvad fanden skulle du parkere derfor? Altså, jeg spørger bare. Det er da, ja. Hvis du vil dreje din idiot, mand. Kraftige helvede. Det er monsumregn. Der er monsumregn. Min kanal, tusind tak fordi du er her til at støtte mig. Tusind tak fordi du gider se mine videoer. Tusind tak. Bakken her, så bliver det så 9,1. For helvede, jeg siger tal rigtigt. Rockvi eller Rockvi. Nej, den hedder ikke Rockvi. Morten Rockvi, han er blevet til en serie. Jeg vil ikke se det, det ved jeg ikke. Han ser ingenting jo. Han har bare besluttet sig for. Det er for besværligt. Og den hobby, du har, kan du ikke smide en kommentar på det nede i kommentarfeltet? Første gang.
1, 2, 3. Sådan der. Og så kigger vi herned. Yes. Næmen. Fed lyd. It is a cool sound. Dorte Didriksen. Og det er et efternavn. Ja, så kan man sige dommer Dorte Didriksen. Eller Dylan. Dylan. Han har kørt den vej. Kan du se den herovre? En gul bil. Ja, det er en gul bil. Jeg er nødt til at gøre det. Jeg har mange tanker på en gang, og det eskalerer bare for dig. Nå, jamen, det er typisk, Brian. God. Ringende så sagde, hey, dog. Vi holder vejr lige. Det regner for mig, til vi kører. For os sådan... Det går sgu da ikke særlig godt. Hvad fanden? Fordi jeg synes nemlig, dem, der skal være i branchen, er dem, der har lyst til det. Dem, der brænder. Jeg forsøger på ingen måde at være ond mod kvinder. Jeg siger bare, hvad jeg har hørt. Fordi han har været god til at holde den. Ja. Han vil bare gerne fortælle jer, at der er drenge, der bliver fædre uden at ønske det. Det er godt nok optimistisk der. Så det er som om, du glider ned der. Det går nok. Weekenden har stået for døren, eller weekenden har været der. Weekenden gjorde den weekend. Jamen, Brian, så kan du ikke efterlade. Nej, det er helt pointen. Jo, altså sådan helt seriøst. Jeg sidder her og blinker alt, hvad jeg kan. Jeg kan ikke blinke. Firkant dernede i bunden. Bare sådan tilfældige steder. Boop. When you flash will flop. Med lys. Det er uden lys. Det er med lys. Det er uden lys. Det er med lys. Hvorfor peger du derovre? Jeg kan jo bare herovre. Herovre, jeg sidder jo. Der greb I lige jer selv, var I seje, mand.